Tak, Michael. Øvelse 4. Skyd hårdest. Alle får to kast. Et med højre hånd og et med venstre hånd. Højeste kombineret hastighed vinder. Hårdeste kast får 2 point. Næst hårdest 1. De to dårligste 0. Wow. Okay, det er faktisk ikke dumt. Oj. Boom. Ja, det er godt, der ikke er stille karakter. Oh. Ja, det tæller jo ikke, når den måler jo kun dernede. Nej! Ja. Sådan! 89. Ja, nu kommer vandstør. Yeah. Yeah. Oh. Okay, det er skuffende. Han skyder to gange med højre. Nej, det prøver jeg ikke. Jeg tror ikke engang, jeg har målet med venstre. Okay, sindssygt. Oj. Klasse, guys. Vi har en del førsteplads mellem tre. Og det er jo simpelthen Mikkel, og det er Lukas, og det er Christian. Oj. Der. Og Aron, du får 3 point.